Nu skal du lære at lave neokont. Det er en fantastisk teknik. Prøv lige at se her. Er det ikke smukt? Det her er jo lavet i happy garnet, i den tykkelse, der hedder sport. Men det er også sådan, man skal lige holde tungen lige i munden. Men det er det, jeg vil prøve at lære dig nu og guide dig igennem. Så de her videoer, de vil komme til at lave 6 videoer, som hver beskriver gangen i det. Og jeg har lavet sådan et diagram her, som egentlig beskriver, hvordan man gør. Og man har ligesom det, der hedder ens magic maskeantal. Og på den her jeg vil lave lige om lidt, der bruger jeg 5 masker i hver af de her. Hvor jeg på den her nede med min prøve, jeg har vist her, der har jeg faktisk 8 masker. Men det er ligesom det, man skal bestemme sig for, inden man starter op. Hvor mange masker skal være af de her? Hvor brede skal de være? Fordi de kan jo sagtens være så store. Det er jo helt op til en selv. Men det er bare vigtigt, at man hele tiden så har det maskeantal for øje. I video 1, der vil jeg lære dig, hvordan du laver de her små bundtrekanter. Video 1. Og det foregår alt sammen fra ret siden af. Og på video 2 vil jeg så lære dig at lave den her vendetrekant, som er den der. Og der kan du så se også, at her har jeg jo strikket med én kvalitet, og så har jeg skiftet til en ny kvalitet her. På det her diagram, og lige sådan i prøven, jeg vil lave lidt, der arbejder jeg med 2 farver. En orange og en rød. Og det er simpelthen for at synliggøre, hvad det er, man gør. Men det der, det bliver i hvert fald video 2. Og så video 3, det bliver så de her, som man strikker egentlig fra orange-siden af. Og video 4, det bliver den her over. Og så fortsætter vi, og så bryder jeg mit garn, og så har jeg lavet en ny kvalitet her, som så bliver til video 5. Ja. Og så laver jeg egentlig, bryder garnet igen, og skal til at vende. Og så laver jeg den her, som egentlig, så skal jeg se video 2 igen. Og så på samme måde med video 3 her. Det er sådan nøjagtigt det samme, man gør. Og så fortsætter man jo bare, indtil man ikke vil længere. Og når man så skal have afsluttet sit arbejde, så laver vi video 6. Som er de afsluttende trekanter på samme måde som video 1 hernede.